Er der noget, som vi elsker at have mere end byråkratiet? En de her folk, som altid bare gør tingene mere besværligt for os? De her papirnusser og skrankepaver, som de engang blev kaldt. Er der noget, vi ikke kan lide så meget som byråkratiet? De her byråkrater, vi får i telefonrådet og altid stiller os om til andre byråkrater, som heller ikke kan hjælpe os med det, som vi gerne skal have hjælp til. Men er den her kritik, den her kritik, vi alle sammen kender af byråkratiet, er den overhovedet fair? Eller er der også nogle ting, som byråkratiet kan, som ingen andre organisationsformer faktisk kan? Den her forelæsning skal handle om byråkrati og byråkratikritik, men også noget af det virkelig spændende, der er kommet inden for de senere år, faktisk et nyt form for forsvar for byråkratiet. Der er faktisk grunde til, hvorfor vi ikke kun skal have byråkratiet. Men jeg vil starte med en lille fortælling. Så lad os zoome lidt tilbage. Lad os gå tilbage til 1950'ernes USA i Midtvesten. Et sted ude på Børlandet, hvor man producerer gips. På det her tidspunkt er der en, en gipsfabrik. Der er arbejdere tilknyttet, og man tager meget let på forskellige ting. Man møder sent, lidt vilkårligt, når det er jagt- og fiskerisæson, så afstemmer man arbejdet efter det. På den her gipsfabrik, der er der en personale ansvarlig, og han kan faktisk bedst lide at få det, han kalder for farm boys, altså folk fra landet. Og city boys, derimod folk fra byen, har han øh, mistillid til. Dem tror han ikke så meget på. De er lidt nogen, nogen, han ikke rigtig kan bruge til noget. Så han ansætter, ansætter konsekvent kun nogen fra landet, helst nogen han kender eller nogen, som han kender gennem andre. Det er på det her tidspunkt en gipsfabrik, hvor der ikke rigtig føres opsyn med de ting, man laver. Der er ikke rigtig nogen, der tæller op, hvor meget inventar er der faktisk. Og arbejderne tager så en masse friheder. De tager dynamit med, som man plejer at bruge i minen. Tager man med ud på fisketuren. Den bruger man da bare, når man skal fiske. Og der er også en, en vis utilfredshed med det her system. For kunderne, de får som regel ikke rigtigt det, de gerne vil have. Slet ikke til den tid, hvor de gerne vil have det. Ejerne, de får ikke så meget ud af det, som de kunne få. Specielt fordi, at arbejderne jo blandt andet arbejder så løs, som de gør, og tager sig alle de her friheder med faktisk at tage inventar med hjem. Men en dag, så sker der faktisk noget. En dag, så er det sådan, at ham, den personale ansvarlige, som hedder Old Doc, han dør. Og så sker der noget nyt. Den centrale administration, som faktisk ejer det her sted, sender en ny manager til byen. Og han siger, at i stedet for, at vi bare skal have de her farm boys, så skal vi hyre folk efter, hvem der nu er bedst egnet til jobbet. Vi skal begynde at registrere, hvornår folk de kommer. Vi skal have faste opgørelser over, hvem der skal lave hvad, hvornår det skal laves. Vi begynder i højere grad at have regnskab med, hvad der foregår på den her gipsfabrik. Det, der er sket med den her gipsfabrik, kan man sige, det er, at den er blevet byråkratiseret. Og den vigtigste teoretiker inden for byråkratiteorien, det er Max Weber. Max Weber var en tysk sociolog, der levede fra 1864 til 1920, og i 1922 udkommer et skrift efter hans død, hvor han blandt andet stiller spørgsmålet om, hvad er byråkratiet for noget? Hvor kommer det fra? fortæller os om, hvordan byråkratiet er noget, vi har set i forskellige samfund. I det gamle Ægypten, i Romeriet. Vi ser en masse forskellige klassiske byråkratier vokse frem inden for kirken, inden for hæren. og senere i den moderne tid, hvor der kommer en massiv udbredelse af byråkratiet, ser vi det inden for de moderne fabrikker, som bliver byråkratiseret. Vi ser det også øh, inden for udviklingen af byråkratiet inden for staten, altså den offentlige forvaltning, og vi ser det inden for kirken. Så byråkratiet, den byråkratiske organiseringsform, ser vi vokse frem alle mulige forskellige steder. Weber går ind og taler om, hvad er det så, der kendetegner byråkratiet? Hvordan er det, det fungerer? For det første siger han, at der er faste kompetenceområder, regel- eller lovbaseret. Altså, det er delt op, hvem der laver hvad på en hvilken måde, og ofte, specielt hvis det er inden for det offentlige system, efter bestemte love, men byråkratiet er generelt kendetegnet ved, at man vurderer tingene sagligt, Man gør det ud fra forskellige regler og love, ud fra objektiv hensyn. For det andet er der et fast hierarki. Der er et, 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 et fast hierarki, hvor vi har beslutningsforhold, som betyder, at der dem, der sidder øverst i, i hierarkiet, har større beslutningsbeføjelser, og større myndighed. Og så er det også et referencesystem, altså typisk, hvor man, man refererer til sin direkte overordnede, men det kan indrettes på lidt forskellige måder. Så er der skriftlighed i embedsførelsen. Byråkrati er jo det her kontor forbundet med kontoret, forbundet med skriftligheden, forbundet med dokumenter, forbundet med sagsbehandlingen. Men en af de vigtige ting, der også er her, siger Weber, det er, at der er en adskillelse mellem det private og det offentlige. Det vil sige, at embedsmanden i byråkratiet, hvad enten det er i det private byråkrati, altså i store virksomheder for eksempel, eller i det offentlige byråkrati, i den offentlige forvaltning, så er der en adskillelse mellem denne her persons øh, private interesser og private økonomi og de offentlige interesser og den offentlige økonomi, der knytter sig til enten virksomheden eller til den offentlige myndighed. For det fjerde er der i høj grad en faglig skoling. Byråkratiet rekrutterer folk, som har faglig ekspertise og som udvikler deres faglige ekspertise, fordi som vi har set, så har man bestemte kerneområder, som man er ansvarlig for. Byråkratiet har fuldtidsansatte. Det begynder at blive stabilt. Det er en fast levevej. Byråkratiske organisationer de har det med at bestå, selvom de mennesker, som er ansat i dem, de forsvinder. Der bliver en stabilitet omkring. Der bliver faste embeder, hvor folk kan søge om de her stillinger og embeder og forskellige positioner, hvad end det er i det private eller i det offentlige. Og endelig, for det, altså for det sidste her, så er der en udøvelse er embedet i overensstemmelse med regler, i overensstemmelse med saglighed. Og det skal være sådan ideelt set, at den enkelte byråkrat, den enkelte embedsmand, giver dig den samme behandling, uanset hvem du er. Det er regelbaseret. Det gælder igen både inden for det offentlige. Det kan være i forbindelse med sagsbehandling, eller det kan være i forbindelse med rekruttering af personale. Det gælder også inden for det private, på den måde, at kunder bliver behandlet ens at de bliver behandlet efter, for eksempel, hvor er den største fortjeneste henne, og ikke, hvem kender man personligt. Så de personlige netværk, de personlige forbindelser, personlige måder at organisere på, øh, det skal ikke virke ind på byråkratiet som organisationsform. Det skal være objektivt og savlige kriterier hele vejen igennem. Se, på den måde ser det pludselig ud, som om, at byråkratiet ikke kun er af det, onde, vi allerede se nu. Når byråkratiet bliver fremhaskende, så siger en af, så en af hovedargumenterne ved Weber, er simpelthen, at det har en teknisk overlegenhed. Han siger, at det er som en maskine. Og det er sådan en meget typisk metafor, vi bruger inden for organisationsteorien, når man ser som, som organisationer som organismer eller som maskiner. Og byråkratiet bliver her virkelig Ført frem som en maskine, det er effektivt. Jeg har fundet et fantastisk citat hos Weber, hvor han kommer med en masse af de her karakteristika, som han siger, at byråkratiet har. Præcision, hurtighed, entydighed, agtkundskab, kontinuitet, diskretion, ensartethed, streng underordning, reduktion af friktion samt af faglige og menneskelige omkostninger. De her ting, de kendetegner byråkratiet. Det gør det til den her effektive maskine. Hvad er så problemet? Hvad er så overhovedet problemet med byråkratiet? Som jeg nævnte i starten allerede, så er der masser af kritik af byråkratiet. Og jeg kan tage nogle enkelte punkter ud her fra byråkratiets idéstrøm. For det første. Byråkratiet. Det er da ineffektivt, og det er ikke fleksibelt, særligt under hastigt skiftende omgivelser. Det er en kritik, vi har hørt rigtig meget i de senere år. Det er en kritik, som er ført specielt mod det offentlige system, og som har ført til, at man forsøger at indrette det offentlige på en anden måde. I starten af 80'erne var der den tidlige SAS-direktør i Sverige, Jan Carlsson, som udgav en bog, der hed Riv pyramiderne ned. Og det var sådan et eksempel på den her Uh, undskyld, det kan næsten ikke siges, energi, som man brugte til at sige, at vi skal have entreprenørskabet ind, og vi skal, have, vi skal gøre op med de her stive byråkratier. For det andet, at det skulle være dehumaniserende, at embedsmanden bliver en offentlig en, en, der varetager en form for offentlig interesse, eller i hvert fald en organisationsinteresse, hvor vedkommendes egne personlige meninger og forhold lades ude af betragtning. Det er der mange, der har angrebet og sagt, at her ser vi virkelig en adskillelse af folks personlighed og deres byråkratiske personlighed. Og det har været et væsentligt kritikpunkt af byråkratiet, fremført af forskellige folk Gennem det 20. århundrede. Allerede i populærkulturen øh, ser vi den her øh, kritik vokse frem. Dem, som har læst Franz Kafka, øh, Processen for eksempel, fra 1922, den her fantastiske roman, beskriver, hvordan Josef K. Øh, vandrer frem og tilbage mellem de, den ene sagsbehandler og den anden, og ikke kan forstå, hvad det er for noget, han er anklaget for. Han er fanget i det her biokratiske helvede, hvor der ikke rigtig er nogen, der vil hjælpe ham. Og allerede der ser vi altså den her kritik af det dehumaniserende byråkrati. Kritikken er, at når vi har en byråkrat i røret, så har vi en byråkrat i røret og ikke den øh, ellers private person. For det tredje er det blevet fremført, at byråkratiet virkelig er et magtfuldt instrument. Og netop et instrument, som kan, som kan bruges af dem, som har kontrollen over byråkratiet. Allerede Weber er inde på det her. Han siger, at de forskellige embedsapparater, som vokser frem i de moderne europæiske lande, kan overtages så at sige, af nogle andre og bruges til forskellige formål. Hvor embedsmændene bliver ved med at passe deres sager, uden at vurdere, om det nu også er i en almen interesse. Men det er en fare ved byråkratiet. Den vigtigste, mest toneangivende kritiker på det her punkt, er måske den polske sociolog Zygmunt Baumann. I 1989 udgiver han en bog, der hedder Modernitet og Holocaust. Baumanns tese er faktisk, at byråkratiet som en væsentlig del af moderniteten, altså af vores moderne samfund, måden vi forvalter og styrer og regerer stadig mere effektivt og rationelt ud fra bestemte kriterier, faktisk var en medvirkende faktor, noget, der muliggjorde Holocaust fordi vi fik et byråkrati, kunne vi lave en adskillelse af folks tekniske indstilling og deres egen personlige moral. Man kan være en god byråkrat og samtidig medvirke til de mest forfærdelige ting. Det andet, siger Bagmann, som kendetegner det moderne byråkrati og er med til at forklare, siger han, hvorfor at sådan noget som Holocaust kunne opstå, er en distance. Der er en distance Indbygget i byråkratiet, hvor der sidder en, som træffer beslutninger et sted, og så går beslutningsrækken igennem en masse forskellige led, og så sidder der en et andet sted, som udfører en ordre ovenfra. Og der er en distance. Man kan træffe beslutninger om noget, som er meget ubehageligt, men fordi man ikke ser det, så kan man næsten se bort fra det. Så det har været meget vigtige og meget væsentlige kritikker af byråkratiet. Noget af det nye er i midlertid, at vi har set en ny kritik, undskyld, et nyt forsvar for byråkratiet. Ja, en af dem, der har været toneangivende, eller mest toneangivende måske, er englænderen Paul Gay, som i 2000 skriver en bog, der hedder In Praise of Bureaucracy, bliver oversat til dansk, altså en hyldest til byråkratiet. Det lyder lidt provokerende, fordi vi jo på mange måder er enige om, at vi ikke kan lide byråkratiet. Men hvorfor skulle vi så kunne lide det alligevel? En af de ting, man kunne fremhæve her, er jo, at det sikrer en form for effektivitet. Det er simpelthen en meget effektiv måde at organisere sig på. Igen ser vi både inden for det offentlige og inden for det private, at vores organisationer er meget byråkratiserede. Det fremmer en form for effektivitet. Det kan det gøre. De her arbejdere på Gipsfabrikken for eksempel, de mister nogle af de privilegier, de havde. Hvor de skulle kende hinanden indbyrdes, hvor de havde nogle friheder til at gøre det, de ville. Tage på jagt, fisk, tage ud og drikke osv. Og, og hvor de var, som det blev beskrevet på et tidspunkt, antisemitiske og generelt nogle, der afviste forskellige andre grupper herunder, altså drengene fra byen. Det, der sker med den gipsfabrik, det er, at man i højere grad ansætter folk på baggrund af kvalifikationer. Så det er ikke bare effektivitet, det er også sikring af ligebehandling, altså at ansættelsesprocedurerne strammes op, at de bliver gjort objektive objektive kriterier for, hvem der kan ansættes, hvor man ikke tager stilling til, om det nu er nogen fra landet eller nogen fra byen. Vi ser også, at der bliver en, i højere grad en varetagelse af en almindelig interesse i den forstand, at kunderne bliver mere til presse med gipsfabrikken, fordi der kommer mere tjek på sagerne. De får deres ting til tiden. Dem, der ejer fabrikken, får også øh, øh, mere ud af det, fordi de får mere kontrol over gipsfabrikken. Men vigtigt er det jo at fremhæve, hvordan det giver nogle andre og nogle mere lige ansættelsesprocedurer. Og det er netop også nogle af de ting, som Dugay har fremhævet i sit forsvar for byråkratiet. Den her særlige byråkratiske etos, som siger, uanset hvem der kommer ind til sagsbehandlingen, eller uanset hvem det er, vi skal kigge på til jobsamtalen, så skal vi vurdere dem objektivt, sagligt. Vi skal ikke hjælpe vores venner frem. Vi skal ikke lade personlige netværk glide ind i vores organisationer og være det, som er bestemmende for, hvorvidt man kan få et job eller ej, eller hvorvidt man kan få en bestemt ydelse i det offentlige eller ej. Så det er nogle af de dyder, der er ved byråkratiet. Byråkratiet er blevet forsvaret, det er blevet kritiseret. Byråkratiet kan bruges til forskellige formål, og det kan blive misbrugt til forskellige formål, særligt i nogle af de lande, hvor der ikke er forskellige kræfter, som holder det på ret køl. Men byråkratiet er højst formentlig kommet for at blive. Det er den mest udbredte organisationsform, både inden for det offentlige, men også inden for det private, hvor vi jo også har fast hierarki, faste beslutningskompetencer, fordeling af arbejdsopgaver, faste positioner osv. Så selvom der kan være grunden til at elske at have byråkratiet, så er der måske faktisk også grunden til at kunne lide byråkratiet. Jeg synes om det, fordi det er effektivt, og fordi at det kan hjælpe os på forskellige måder og sikre os en objektiv og færre behandling. Tak for nu.